så var det jo noget, der var sket inden den 11. september, og det vil sige, så er det ikke bare de 2 flyvemaskiner, som var skyldige i det kollapsede, så var der, man kan sige, andre, der har været involveret. Men Frank Rasmussen, vi ser jo på billederne fra New York den dag, den 11. september 2001, at de her 2 fly rammer ind i tårnene, og det virker jo som om, at det er jo det, der udløser den her katastrofe. Hvad er det, der får dig til kan man sige, at tro på, at der var noget andet også, nemlig at der var anbragt sprængstoffer i bygningen? Altså det fysiske beviser, der efterfølgende lavet en international analyse og rapport på baggrund af det støv, der kom fra World Trade Center. Og de påviser blandt andet, at det, der hedder termitter i det her støv. Og termitter er et sprængstof, som er placeret i bygningen inden da. Og den officielle historie var jo, at der var en flyvemaskine, der flyver ind, der sker en brand, så kollapser de øverste 30 etager, og vægten af dem får ligesom bygningen ligesom pandekage til at kollapse. Ja, fordi hvis vi skal forstå, at flyverne flyver ind her, så er der ligesom 30 etager ovenover, der hvor flyverne har ramt. Ja. Og hele den klump, kan man sige, af de 30 etager, er jo så det, der trykker og får bygningerne til at styre sammen. Lige nøjagtigt. Og grunden til, at det ikke kan lade sig gøre, det er jo, at flyvemaskinen rammer ind, hvis jeg husker ret, i 73. 20. etage, og varmen foran stiger opad. Men det vil sige, at du har godt 70 etager nedenunder, som er nærmest uberørte rent styrkemæssigt. Og da kollapset sker med nærmest frit fald, det vil sige, hvis du har stået på den anden bygning ved siden af og smittet det æble, eller sluppet et æble, samtidig med at kollapset starter, så er de praktisk talt landet samtidig. Og det betyder jo, at i de 70 etager, der er nedenunder, der har man totalt fjernet styrken fra den her bygning. Og havde den officielle teori været rigtig, med at det var en pandekageteori, så ville vægten af de 30 etager, så var de blevet til 31 til 32, det vil sige, at det var blevet tungere og tungere, og så ville accelerationen af faldet simpelthen være steget. Altså men det kunne aldrig være nær frit fald. Den her dagkage, altså der hvor de styrter og ligesom synker ned i sig selv, vil være startet langsomt, og så blevet hurtigere og hurtigere efterhånden, som der kom mere og mere vægt oven på etagerne dernede af. Men man kan sige, at der vil hele tiden være modstand, og modstand vil så blive mindre og mindre, fordi at det bliver tungere og tungere, det der kommer ned ovenover. Men det vil aldrig nærme sig det, der hedder fritfaldshastighed, og det er det der, som man kan måle. Altså ser man det på fjernsynet, og starter og stopper, så kan man selv måle, at det er nærmest fritfaldshastighed. Noget af det, I diskuterer meget i jeres forening, det er jo, at der var 3 tårne, der kollapsede. Der var de 2 hovedtårne, tårn 1 og tårn 2, og så var der et mindre tårn, stadig en skyskraber, men tårn nummer 7, som jo ikke bliver ramt af en flyver, men også ender med at kollapse. Hvad er den officielle forklaring på, at det tårn styrter sammen? Jamen, den officielle forklaring er igen branden, plus at man siger, at noget af nedfaldet ramte den her bygning, som bliver kaldt The Salomon Building. Det var en skyskraber på 47 etager, hvor World Trade Center var på 100 etager. Men brændene var igen meget sporadiske, og de billeder, man har derfra, kan man igen se, at det er næppe det store, de kan få varme. Den metalkonstruktion, altså en skyskraber er jo ikke en betonkonstruktion, det er en metalkonstruktion med nogle aluminiumsfacader eller glasfacader på, og så nogle betonetagedæk. Så i forbindelse med, at du har, at en bygning skal falde sammen så hurtigt, så er du igen nødt til at fjerne det, styrken så hurtigt. Men Frank, det store spørgsmål er jo selvfølgelig, når man taler med folk som jer, som går og undersøger det her og sætter spørgsmålstegn ved World Trade Center, det er, hvem skulle dog alverden have interesse i at sprænge World Trade Center i luften, og samtidig flyve 2 fly ind i det for at prøve at kamuflere det og sådan. Hvad skulle det være for et setup? Hvem skulle stå bag det? Altså man kan for det første sige, hvis man begynder at undersøge de her ting på nettet, der ligger rigtig mange beviser på det, så vil man også finde ud af, okay, det er jo noget, der har været foregået måneder forinden. Og det vil sige, at der er både brandfolk, som har hørt, at det har sagt bum, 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 bum. Altså de har simpelthen, der er over 100 vidner på, at man har hørt eksplosioner. Bombehunden var forment adgang til World Trade Center 3 måneder forinden. Og der var specielle sektioner, som var afspærret deroppe af. Så de kræfter, der står bag ved det her, det er kræfter, man kan sige, som er inde i den amerikanske... Og hvad skulle deres interesse være i at springe ind af deres egen bygninger i luften og slå næsten 3.000 amerikanere ihjel? Jamen, det kan man selvfølgelig gisne om. Grunden til, at jeg er medlem af eller Architects and Engineers for 9/11 Truth, det er, at vi ønsker en ny uvildig undersøgelse for at kigge på de her ting. Men en meget nærliggende teori, hvis man skal gisne lidt om det, det er, at man kigger på, hvem tjener penge på den her. Fordi der er et gammelt udtryk, der hedder follow the money, og hvis man følger pengene i det her, så er der i hvert fald et militært industrielt kompleks,
som har fortjent rigtig mange penge på, men efterfølgende er røget til Irak og Afghanistan. Olieindustrien er nok også vældig tilfreds. Så det er nogle kræfter bag ved den amerikanske regering, som har sat det her i værk for ligesom i et demokratisk land og få folk til at forstå, at nu skal vi i krig med de lande. Og det er så heldigt nok, at de sidder på 40% af verdens olieressourcer. Frank, nogen vil nok tro, at du er, eller sidder og tænke, at han er nok tosset i hovedet, ham der. Fordi vi kunne jo se flyverne og alt det der. Men I arbejder på at finde beviserne, og I er ikke alene med tvivlen. En tredjedel af amerikanerne, viser det sig i en ny undersøgelse, tvivler også på, om de har fået hele forklaringen på, hvad der skete den 11. september 2001. Tusind tak for besøget. Senere på morgenen, der vil vi få besøg af en ny gæst. En gæst, der vil fortælle lidt om, hvad det har betydet for os her i hele verden faktisk, at den 11. september fandt sted. Hvad har det betydet i forhold til sikkerhed og vores hverdag.